Jeg tænker, at jeg vil forsøge mig på dansk, og så taler jeg langsomt og tydeligt, og så har jeg ladet mig fortælle, at så er det ikke et problem for en nordmand at forstå. Men tusind tak for invitationen. Mit navn er Michael Johannesen. Jeg er kontorchef i Spillemyndigheden i Danmark for et kontor, der hedder Data og Systemer. Kontorets fornemste opgave er at indsamle data og udvikle og drive systemer til brug for tilsynet med pengespil i Danmark. Jeg har sådan udvalgt 4 nedslagspunkter. Jeg synes jo, at titlen, som var valgt til oplægget, Hemmeligheden bag Europas bedst regulerede spilmarked. Tak for titlen. Og så vil jeg sige, at det er ikke nogen hemmelighed. Vi deler meget gerne, hvad det er. Den vej, der politisk er valgt i Danmark, og som vi så som myndighed udfører på vegne af politikerne. Først vil jeg bare sige lidt kort omkring Spillemyndigheden som myndighed. Jeg bladrer lidt her i mine noter. Spillemyndigheden er etableret og lokaliseret med hovedkvarter midt i Danmark, i Odense, Danmarks tredje største by. Vi er 148 medarbejdere, som jobber med det her til daglig. 135 er placeret i Odense, og ganske få kollegaer er placeret strategisk geografisk i Danmark, i det at de foretager det fysiske tilsyn med spillehaller og casinoer primært. Spillemyndigheden i Danmark er en styrelse under Skatteministeriet, mere historiske end logiske årsager, tror jeg. Den blev etableret i 2000, og de første 10 år af myndighedens levetid, der var den primære opgave at kontrollere spilleautomater, som stod rundt i landets spillehaller på restaurationer og kiosker med videre. Vi har stadig til opgave at sikre, at der i Danmark findes et ordentligt og velreguleret spilmarked, hvor spillerne er beskyttet mod unfair og ulovligt spil. Spillemyndighedens virksomhed omfatter administration af lovgivningen af spil, herunder lotterier, væddemål, online casino, gevinstgivende spilautomater, poker, landbaserede casinoer og væddemålsautomater. Vores vigtigste opgave er således udstedelse af tilladelser til udbud af spil. Vi fører tilsyn med spiludbyderne, og så overvåger vi spilmarkedet. Det er de primære opgaver. Herudover er der andre vigtige opgaver. Det er, at vi deltager i internationalt samarbejde. Det tager vi meget seriøst. Det bliver vi kloge af, og vi deler gerne ud af vores erfaringer. Vi arbejder med ansvarligt spil. Vi vejleder i arbejdet med bekæmpelse af ulovlige aktiviteter, herunder hvidvask og terrorfinansiering, og vi er for nylig blevet givet en opgave i Danmark med også at tage os af arbejdet med at bekæmpe matchfixing og selvfølgelig ulovligt spil. Det var sådan lige ridset af, hvad det er, hvad vi primært beskæftiger os med. Så vil jeg sige en lille bit, måske ikke en smule, men så vil jeg sige noget om det danske spilmarked, som det ser ud i dag. Det danske spilmarked er jo et forholdsvis modnet, liberaliseret, eller i hvert fald delvist liberaliseret marked. I 2012 liberaliserede man delvist således, at online-spil, online casino og væddemål blev liberaliseret. Det er dog fortsat sådan, at lotterispillene her under statslotteriet, som bedrives af Danske Spil, stadigvæk er under monopol. Det primære formål med at liberalisere i 2012, og den dialog og snak, der var op til liberaliseringen, ligner faktisk rigtig meget den snak, der var omkring etableringen af Danske Spil. Det hed i 1949, da det blev etableret, Dansk Tipstjeneste. Og den snak, der var dengang, det var, og konklusionen politisk, når man læser op på det, det var, at danskerne, de spiller. Vi er nødt til at regulere det. Vi er nødt til at få det ind i nogle rammer, hvor vi kan styre det. Og vi vil også gerne beskatte det. Det var motivet i 49, og langt hen ad vejen var det samme motiv, der gjorde sig gældende i 2012, eller frem mod 2012, at man var nødt til man havde en politisk en konstatering af, der bliver spillet. Vi vil have det ind i nogle rammer, vi kan styre det, og skabe nogle trygge vilkår for spillerne.
Lovgivningen i Danmark blev etableret på en bred politisk aftale, hvor stort set alle partier i Folketinget i Danmark har forpligtet sig på lovgivningen. Det skaber et stabilt rammeværk, et stabilt juridisk rammeværk, som udbyderne kan orientere sig i og forholde sig til, og så på den baggrund etablere sig på det danske marked i vished om, at reglerne bliver ikke ændret i tid og utid. Vi er forholdsvis stabile. Man kan sige, at når vi så samtidig har med et marked at gøre, og en branche at gøre, en industri at gøre, hvor udviklingen går hurtigt, og den går rigtig hurtigt, så når vi så gerne vil justere i reguleringen, så tager det tid. Og det er sådan set den negative konsekvens. Jeg tænker, at i bund og grund er det sundt, at der er et bredt flertal bag. Det danske spilmarked i 2024 udgjorde 11 milliarder, eller BSI på det danske spilmarked i 2024 udgjorde 11 milliarder danske kroner. Som i de tidligere år, så var det lotterispillene, der var det største spilområde. Cirka 3,7 milliarder danske kroner blev der lavet BSI, altså bruttospilindtægt på lotterierne, cirka 34% af markedet. Online casino og væddemål udgjorde i 24 cirka halvdelen af spilmarkedet. Jeg tror, at hvis vi kigger på udviklingen, og jeg kommer noget på udviklingen lige om lidt, så vil mit gæt være, at i 2025, så er det online casino, der er det største spilområde, i hvert fald på det danske marked. Og jeg tænker egentlig også, at globalt set er det online casino, der rykker i øjeblikket. Spilautomater og landbaserede casinoer er små spilområder eller mindre spilområder, og klart i forhold til spilautomater, de fysiske spilautomater, spil osv., peger pilen nedad. Den del af industrien er i tilbagegang, og det har de været i måske mere end 10 år faktisk. Corona gjorde det ikke nemmere med lockdown osv. Her har vi sådan en fortegnelse over udviklingen siden liberaliseringen 1. januar 2012. Hvis man sammenligner 2023 med 2024, så er der en stigning i BSI på 578 millioner danske kroner i forhold til 23, altså en stigning på cirka 5,5% fra år til år. Siden 2012 er BSI i Danmark steget med 1,9 milliarder danske kroner, og det er en stigning på ungefær 20%. Når man kigger, så altså, der er jo en tendens og en udvikling opadgående, og den har været forholdsvis stabil. Egentlig kun afbrudt af lockdown i forbindelse med corona 2020, 2021, 2022 var kraftigt påvirket af lockdown, hvor i hvert fald de fysiske spilsteder var lukket ned og ikke kunne operere i perioden. I 23 og 24 har der ikke været nogen restriktioner i Danmark. Og her er der så en fortegnelse over spilområderne og udviklingen også tilbage fra 2012. Og jeg tror, det er helt tydeligt for enhver, at altså online casino starter nede og bevæger sig, og i de sidste par åringer er vokset kraftigt. Der er noget omkring tilgængelighed af det produkt, og så tror jeg faktisk også, at der er noget omkring der er sådan en trend omkring det, især i ungdommen på online casino, som jeg tror er med til at stå lidt for egen regning. Vi ved det ikke præcist, men det er i hvert fald et kvalificeret gæt, at det skubber på den her udvikling på det spilområde. Fra 2012 og frem til 2024 er online casino-området vokset med 229%. Så det er en kraftig vækst. I 2024 der kom 68% af den samlede BSI fra online-spil. Det er en stigning på 37 procentpoint sammenlignet med 2012. Hvis man ser bort fra, selvom det er tendensen, kan man sige, og selvom at landbaserede spil har været lukket ned på grund af covid, så er tendensen stadigvæk tydelig. Online-spil er de spil, der bliver spillet selvfølgelig på computere, men også især på mobile enheder som telefoner, som mobiltelefoner, tablets.
Siden 2012 er andelen af BSI for online-væddemål og online casino, der kommer fra mobile enheder, steget fra at være omkring 11% tilbage i 12, og i øjeblikket er cirka 70% af de online-spil, der bliver afviklet fra mobile enheder. Det skal også ses i en sammenhæng med en generel teknologisk udvikling i Danmark og i Europa og i verden, tænker jeg, hvor det er blevet nemmere at lave transaktioner på mobile enheder. Det er den mobile enhed, man bruger til at shoppe på internettet og tilgå offentlige myndigheder osv., og også at spille online pengespil. Der har været lidt snak omkring kanaliseringsgrad tidligere også i dag, og det her det er udviklingen i kanaliseringsgraden i Danmark med afsæt i 2010, hvor der jo stadigvæk var monopol i Danmark, hvor vi havde en kanaliseringsgrad på knap 40%, 80%. Et af formålene med liberalisering i Danmark var at flytte en del af spilforbruget, som man politisk konstaterede, det er der, forbruget er der. Vi vil gerne flytte det over på nogle tilladelser, eller til nogle spilsider eller nogle operatører, som har en dansk tilladelse til at udbyde spil. Og ret hurtigt viser det sig, at kanaliseringsgrad den laver et forholdsvis stort knæk, som orienterer sig over mod regulerede udbydere på det danske marked. Og udviklingen har faktisk fortsat med, altså vi ligger temmelig stabil omkring NITI. I 2024 bliver den opgjort til NITI 1,5%, men NITI er sådan, det er sådan niveauet på kanaliseringsgraden. Og jeg tænker, at man kan sige, vi har meget fokus på kanaliseringsgraden, og vi altså hele den her balancering på mere regulering, mindre regulering, hvad er det for nogle tiltag, og hvordan påvirker de? Fordi kanaliseringsgraden er et udtryk for, hvor godt har vi fat i operatørerne, og på den måde kan vi komme til at ligesom regulere og forbrugernes spilforbrug, eller spiladfærd måske nærmere, og få bygget noget forbrugerbeskyttelse ind i spillet, i pengespillet i Danmark. Altså ambitionen må være 100, men jeg synes, at NITI er også et fint tal. Jeg ved ikke, om man kommer meget længere. Nu skal det fastholdes. Det er næste opgave. Udfordringer, altså det næste jeg bare lige vil sige lidt kort omkring. Man kan sige, at i Danmark har vi at gøre med det jeg vil i en europæisk sammenhæng kalde et modent, delvis liberaliseret spilmarked. Vi har gjort os en masse erfaringer og har haft den her model i nogle år og blevet klogere. Der har været udfordringer, nogle udfordringer er blevet løst, og så er der kommet nye udfordringer til. Noget af det, jeg vil fremhæve som udfordringer i 2025, det er bekæmpelsen af ulovligt spil. Og man kan sige, at det er utrolig vanskeligt at bekæmpe ulovligt spil. Flere gange har det været nævnt, at brugen af AI i forhold til at etablere sig som en person på ingen tid, en time måske. Lukker man en side, så åbner der 2 nye, måske endda med samme bagmand eller operatør. Men vi tager det meget alvorligt, og vi dedikerer os til bekæmpelsen af ulovligt spil. Vores tilgang til det er, at vi identificerer ulovlige sider, som bedriver det, vi vurderer at være ulovligt spil. Og det vil sige, at i en dansk kontekst er ulovligt spil, at man markedsfører eller udbyder spil mod Danmark. Det er ikke kriminaliseret for en dansker at spille på udenlandske sider. Det må man gerne, og vi har heller ikke nogen blokering af betalinger. Pengespilsproblemer er en anden og alvorlig et alvorligt problem, især for dem, det rammer selvfølgelig. Vi lavede en befolkningsundersøgelse, en prævalensundersøgelse af pengespil i 2021. Det er den seneste, vi har lavet. Vi kommer til at lave en til næste år. Vi har en frekvens på undersøgelserne på 5 år. Og
I 21 viste undersøgelsen en stigning i antallet af personer med pengespilsproblemer i befolkningen. Andelen af personer med minimum lavt niveau af pengespilsproblemer var steget fra 5,2% i 2016 til ca. 11% i 2021, så et ret højt tal og en ret stor stigning. Når man dykker ned i tallene og kigger nærmere på dem, så er det, man ser, det er i særdeleshed unge mænd, der bliver ramt af udfordringer med spil. Så den sidste ting, jeg har skrevet, det er den digitale udvikling. På godt og ondt, kan man sige. Udfordringer for os er, at vi skal til at begynde at forholde os til nye produkter. Nye finansielle produkter, kryptovaluta. Vi har computerspil eksempelvis, hvor der i computerspil, der bliver spillet af meget unge mennesker og af børn, dunker gambling-lignende elementer op, og det skal vi forholde os til på en eller anden måde. Altså, man kan sige, reguleringen er ret klar i forhold til definitionen på pengespil, men alt det her er gråzone. Vi bliver nødt til at adressere det og finde ud af, hvordan vi skal forholde os til det, og det er en kæmpe udfordring. Og det er stigende. Samtidig med, at vi skal adressere de her udfordringer, så har vi jo den her balance omkring vores kanaliseringsgrad. Det vil sige, at vi skal være forsigtige, når vi regulerer. Fordi dem, vi jo regulerer, det er jo det regulerede marked. Altså, det er operatøren, der har søgt og fået en licens i Danmark. Men vi skal jo ikke i vores... for at løse et problem, skabe et nyt. For eksempel at konkurrenceforvride de regulerede mod de uregulerede. Altså hvor man regulerer på en måde, som faktisk gør, at det måske er fordelagtigt at være på det uregulerede marked. Også en kæmpe udfordring. Til sidst vil jeg bare lige fortælle en lille smule om nogle af de ting, vi gør. Vi har rigtig gode erfaringer med, og det har været en grundsten fra, da man etablerede myndigheden, at vi er dialogbaseret. Vi har dialog med alle vores interessenter, og det vil sige, at det er markedet, det er operatørerne, det er spillerne, og hvem der ellers har. Det kan også være den finansielle verden. Vi går langt for at løse problemerne i dialog og vejledning. Men indimellem så er det selvfølgelig nødvendigt at bruge de værktøjer, man har i skuffen i forhold til at sanktionere. En af de måder, vi fører tilsyn med markedet, er, at vi indhenter en frygtelig mængde data. Mit kontors fornemmeste opgave er egentlig at indsamle data, kvalitetssikre data, og forberede det til at lave et digitalt tilsyn et andet sted i myndigheden, som så måtte have opgaven med tilsynet. Det er jo det er en digital og en global branche, vi har med at gøre, industri, vi har med at gøre. Og vi synes, at den rigtige måde at føre tilsyn med det er i høj grad at tage brug af de her digitale værktøjer. Så omkring puljespil, altså lotterispillene, og det kunne også være totospil osv. Altså, især puljespillene er vi ret langt fremme i at digitalisere tilsynet, sådan set så langt, at vi har et meget højt tilsynstryk, men stort set uden brug af særlige ressourcer. Det er ret effektivt, og når det først er sat i værk, så er det altså en virkelig god måde at bedrive tilsyn. Herudover så har vi dialog med andre interessenter. Det kan være myndigheder, som nævnt, danske og internationale myndigheder, industrien. Det er også behandlingscentrene, som har med de borgere at gøre, der får problemer med spil. Og endelig så prøver vi at have en god dialog med Google, Meta og Apple. Det er meget store virksomheder, som ikke altid er super nemme at finde en vej ind i. Det lykkes egentlig OK overordnet set, men nogle gange er det svært ved at se formålet med at gå i dialog med os. Men vi har dog en dialog. Så. Vi har nogle forskellige løsninger, og jeg har lige remset nogle af dem op her. Jeg vil egentlig bare
sige, altså det er sådan de primære, det selvudelukkelse, det er kampagner, det er en hjælpelinje. Vi gør utrolig meget arbejde på gymnasier, hvor vi, altså omkring et stort oplysningsarbejde, især rettet mod unge mennesker. Vi har tidligere konstateret, især unge mænd er i en eller anden risikogruppe her. Og så har vi styr på spillet, som er en vidensplatform, hvor forældre, skolelærere, hvem det kan være, kan søge information til at have en god dialog med deres ret meget unge mennesker omkring det her med spil. Jeg har sådan peget 2 tingene ud. Den ene af de her kampagner, oplysningskampagner, og den anden er oplæg på gymnasier. I 2025, februar måned, lancerede vi Tag det Rufus. Rufus er vores selvudelukkelsesprodukt. Og det er sådan et ordspil på Tag det roligt, Tag det Rufus. Vi har brugt en del tid på at finde ud af, hvordan kommunikerer vi med unge mænd, især mellem 18 og 20 år. Og det har vi samlet noget information om osv. Om lidt vil jeg vise jer filmen. Der er lavet en film her, som bliver distribueret i de medier, hvor de her unge mænd og unge mennesker findes. Jeg har aldrig mødt dem, desværre, så jeg er åbenbart ikke ung nok. Det, der er også sket, det er, at antallet af de unge mennesker, der melder sig, altså vi har vores information forskelligt fra, antallet af unge mennesker, der tilmelder sig Rufus, altså selvudelukkelsesregisteret, er stigende og accelereret kraftigt i de senere år. Og selvom at kendskabet til produktet er derude og kan bruges, så er der et tabu omkring det, at man er i Rufus, og noget skamfuldt måske. Og i hvert fald kun noget for folk, eller mennesker, borgere, der har alvorlige spilleproblemer. Kampagnen bygger på et solidt empirisk fundament. Indsigter fra interviews med unge mænd viste, at spil bliver en stadig større del af mandlige venskaber, især mandlige venskaber, under forfester til byture. Problemet opstår i en gruppedynamik, hvor det kan være svært at fravælge af frygt for at blive udelukket fra fællesskabet. Med kampagnen her, så forsøger vi at minde de unge mænd om at tage en pause, hvor hvis det sjove, det går lidt ud over hovedet. Formålet er egentlig ikke at få flere ind i registeret, men at ændre opfattelsen af Rufus-produktet fra at være et tab af kontrol, som er den opfattelse, nogle af dem har, til at være et trygt ord blandt venner. Uanset om man har brug for en pause i 1 dag eller 6 måneder, så skal det være en acceptabel løsning. Kampagnen den kommunikerer i et autentisk sprog, som målgruppen kan relatere sig til, uden at pege fingre. Filmen er selvfølgelig på dansk. Den er blevet tilføjet engelske undertekster. Jeg håber, at det giver mening. Det er meget højt tempo. Men jeg tror, at budskabet også vil fange jer. Så jeg tænker, at vi prøver at give det en chance. Også med lyd på. Det skulle være en hygge, når vi gør det i vores vengruppe. Så holder vi det selvfølgelig på niveau, hvor vi alle sammen kan være med. Jeg springer over, ja. Luk nu røven, du låner bare mig. Nej, du gør ikke. Spring nu! Altså, hvis det går dårligt, så støtter vi selvfølgelig hinanden. Det er fucking løgn, mand! Prøv lige at se, hvad dumt Jonas har spillet! Hvad fuck laver han? Det er bare en form for underholdning. Ligesom at lege en film. Så tæt på det! Vi vinder det helt tilbage. Det fællesskab. Altså, det er lidt et skråplan, hvis man gør det alene. Ja. Det er ikke rigtigt, dreng. Altså. Sådan kunne det godt se ud. Det er en af måderne at forsøge at få budskabet ud til de modtagere, vi gerne vil ramme. Jeg synes, at det er... Altså første gang jeg så den, forstod jeg den simpelthen ikke. Og så har jeg set den et par gange. Jeg synes, det virker ret godt. Jeg er jo heller ikke i målgruppen, så tænker jeg, det er ok. Vi har en anden kampagne, Spil Smart,
som også er et ordspil. Den vil jeg også vise jer. Den handler om at forbedre kendskabet til vores mærkningsordning. Det er sådan, at hvis man har en tilladelse til at udbyde pengespil i Danmark, og når man så markedsfører sig, så skal man sætte et mærke på sin markedsføring, således at modtageren af markedsføringen kan se, at her er der tale om en operatør, som har en dansk tilladelse. Den er også målrettet unge mænd mellem 18 og 20 år, og den bruger humor og dialekter. Jeg ved ikke, hvor godt det trænger igennem, men vi prøver. Dialekten er sådan meget lokal fra, hvor spillemyndigheden faktisk holder til, og den er meget sjov. Formålet er at øge kendskabet. Hey! Spiller du smart? Hvad? Jeg spørger, om du spiller fucking smart, din lille rot. Jeg har ikke gjort noget. Prøv at høre her. Du er altså nødt til at kigge efter tilladelsesmærket. Det er din garanti for et fair pengespil. Så hvis du absolut skal spille, så spil smart, okay? God dag. Yes. Det er jo nogle af de virkemidler, vi bruger. En anden ting, jeg vil fremhæve her, det er vores oplæg i gymnasieskoler. I 2022 lancerede vi det her tilbud til alle gymnasier og handelsskoler for at lære de unge omkring mekanismerne i spil. Altså igen oplysning, ikke udskamning, men oplysning om, hvordan er det, de her ting fungerer, hvordan er det, de her spilprodukter, de virker. Vi forsøger at møde dem i øjenhøjde. Vi har en roulette med derude, det ved jeg ikke. Med en faktuel og dialogbaseret, men også ærlig præsentation af gambling. Vi er ikke for at fortælle dem, at de ikke skal spille, men at vi er der for at fortælle dem, at hvis de spiller, så skal de vide, hvordan spillene fungerer, og de skal vide, hvor de kan få hjælp, hvis de oplever, at deres gambling kommer ud af kontrol. For at få dem til eller for at hjælpe dem med at forstå spillene, så forklarer vi, hvordan at de er designet, hvordan spilmekanismer fungerer. Vi har det her fysiske roulettebord med for at illustrere tilbagebetaling, og også forklare, hvordan at det er muligt at være heldig og vinde spillene 1 eller 2 gange, men at man ikke vinder i det lange løb, som jo er den ærlige fortælling i pengespil. Og så fortæller vi dem, hvor de kan gå hen, hvis de har brug for hjælp. De oplever, at deres pengespil er ved at komme ud af kontrol, ved at introducere dem til de her forskellige værktøjer, der er tilgængelige for ansvarligt spil, også i vores regi. Vi har selvfølgelig vores mærkningsordning med, og siger, brug nu nogle operatører, hvor der er en mærkningsordning, altså med en dansk tilladelse, og vi gør dem også opmærksom på konsekvenser og risici, hvis de vælger at spille på det uregulerede eller illegale marked. Ja, det tror jeg faktisk var det. Jeg vil faktisk bare runde af her. En ganske kort overflyvning på det danske marked, de danske erfaringer. Der er rigtig meget mere at gribe, man kan gå i dybden. Man kan gå i dybden med data og kanaliseringsgrader, beregninger osv. Og vi skal gerne tage nogle snakke med jer også. I er velkommen til at henvende jer til os. Lige om lidt går der en runde politiske forhandlinger i gang i Danmark, og vi tror, og der er i hvert fald meget fokus på markedsføring i Danmark. Der er rigtig meget fokus på gaming og unge mennesker, altså computerspil og gambling, og de der forbindelser, lootbox blev nævnt tidligere. Og så er der rigtig meget fokus på spilafhængighed. Men hvad der kommer ud af det, det ved jeg af god grund ikke. Det er jo et politisk opgave at kigge på det. Men jeg tænker ikke, henset til udviklingen og så videre, at vi slipper for at kigge på de her nye tendenser også. Det var faktisk ordene. Hvis I har nogle spørgsmål til os eller andet, så er I hjertelig velkommen. Mine informationer står her. Jeg har min kollega Kasper Fransen med. Kasper, han er chefkonsulent og markedsanalytiker i Spillemyndigheden. Han har et rigtig godt take på markedstendenser og taler data i det hele taget. Så det var faktisk ordene. Tusind tak. Tusen takk, Mikael. Jeg har et spørsmål. Du var inne på det, og dette jobber du med. Dette her med innsamling av data.
Hvor mange selskaper det, som har lisens i Danmark nå? Altså online-licenser, nu jeg kigger lidt ned på Kasper, jeg tænker, det sådan 4-4-4-5 operatører i Danmark i øjeblikket, og nye på vej. Og i henhold til regelverket, så må disse selskapene levere live spildata? Ja, transaktionsdata. Altså data på transaktionsniveau. Ja. Til spilmyndigheten? Ja. Og dere har bygget da en teknologi for da å klare å håndtere disse dataene også live? Ja, vi gør det ikke live. Vi gør det altså retrospektivt, men vi gør det fra altså vi har 2 frekvenser på leverance af data, 12 timer eller 24 timer. Det er altså det vi typisk kigger på i dag, var det fra i går. Så det er ikke et live system. Det godt nok. Det er tæt på, så men ja. Men og nå har det kommet nå da også en ny lovgivning i Danmark, ja. Som hvor dette skal brukes knyttet til matchfixing. Ja. Spilleproblemer eller ludomani. Ja. Og dette som heter irregulært spill. Ja. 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 Ja, skal jeg sige et par ord omkring? Altså, det der sidste år blev besluttet politisk og implementeret 1. juli, det var en øget adgang eller en øget hjemmel for Spilmyndigheden til udnyttelse af vores data til andre formål end de oprindelige. Man kan sige, at systemet blev udviklet og lavet i forbindelse med liberaliseringen, så vi taler om et IT-system fra 2010, og perspektivet var i høj grad puljespillene, lottospillet primært, og så var det afgifter. Afgiftsberegning, afgiftsberigtigelse, tilsyn med, at der bliver betalt en rigtig afgift. Men opgaverne har jo ændret sig, og senest med matchfixing, som er en signifikant anden opgave, end vi har været vant til. Og det stiller nogle andre krav til vores data, og så er der jo hjemmelsproblematikker, og med hvilke formål der indsamlet osv. Men vi er givet en øget hjemmel nu til anvendelse til de her formål, og også til at arbejde med profilering af spillere. Og det er nyt og spændende, og nogle kraftige værktøjer. Veldig. Og jeg har også forstått det sånn at dere skal jo da bruke dette her sånn, uten at man skal skremme spillselskapene, men at man skal bruke, fordi at det kan jo fort bli sånn da at et spillselskap da bare stenger kunden, eller stenger tilgang, hvis man ser at det noe som er avvikende. Og dere har også etableret et etisk råd i Danmark. En gang til, undskyld. Et etisk råd? Altså et dataetisk råd? Ja. Som har givet høringssvar og så videre. Altså, vi er givet en vidtgående beføjelse på området, kan man sige. Man kan sige, i vores tradition og vores myndighedsøvelse er det jo dialogen, så jeg tænker, at det her skal jo være et afsæt til at tage en dialog omkring ansvarligt spil og de forpligtelser, der måtte være for operatører og så videre. Og for meg så blir jo dette, jeg skal ikke trekke deg inn i dette med Norge, men for meg så blir dette hemmeligheten bak da Europas best regulerte spillmarked, at man har klart å komme dit. Og jeg forstår det sånn også at spillselskapene ikke nødvendigvis alltid synes at det altså man synes at det litt kronglete eller hva det måtte være for noe, og så leverer disse dataene. Men dere hadde også dette på plass under korona. Og da var det jo slik at man var jo urolig for online-spill på kasino. Folk satt hjemme, men dere var vel kanskje da det eneste landet som jeg kjenner til, som faktisk kunne da overvåke og se på faktisk hva som skjedde. Ja, vi havde jo statistikken tidligere, ja. Altså fordi der var klart en bekymring, at når de fysiske spilautomater ikke var tilgængelige, at det så flyttede over på online-produktet. Og det kunne vi følge med i. Vi har, altså, i kraft af data har vi en stor indsigt, og rigtig mange af analyserne beror også på data. Og det er et godt værktøj til at forsyne lovgiver med noget information og noget viden, som de kan basere reguleringen på. Og så jeg tar nogle spørgsmål her fra scenen, for jeg synes dette veldig interessant. I Norge nå så var den sidste befolkningsundersøkelsen på spilleproblemer ble gjort i 2022. Ifølge da Spillforsk som gjør det i Norge, så gjør man ikke en ny runde på det nå. Den neste gangen man skal gjøre en undersøkelse, det vil være i et samarbeid, altså et pan-nordisk samarbeid. Ja. Jeg kender ikke indgående til projektet, men der bliver lavet en fælles nordisk undersøgelse, og det synes jeg er et fantastisk godt tiltag, fordi vi på mange måder er sammenlignelige på demografi. Det bliver veldig spændende. Ja, absolutt. Er det andre spørsmål fra salen?
Da tror jeg vi skal si tusen takk til Mikael. Og Mikael, vi donerer disse skrapeloddene til noen andre, en veldedig organisasjon. Så vi ser om de er heldige og vinner. Tusen takk skal du ha, og tusen takk for at du kom til Norge.